Ole, som underviser i fysik og kemi, men det er faktisk det mere luftige, som er hans helt store interesse. I al sin fritid er Ole nemlig pilot. Og her står Annie, der, som hun selv siger, tager sig af nullermænd. Med andre ord er hun hjemmeservice medarbejder. Annie gør rent og ordner have hele ugen, og så er hun oven i købet glad for det. Og her til sidst står filosofiske Jesper, som gættede bonusordet i går. Og så har vi lige et par værter, der skal ned, men ikke med nakken. Her kommer Bengt og Maria. Der er Jesper, og der er Annie, og det er Ole. Ja. Vi skal her hygge på jagten. Det bliver en hyggelig aften. Rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen. Her står Ole. Her står jeg med en bog, som Ole har skrevet. Fra Toldbogade til Pyramiderne hedder den, og der kan man se det lille fly. Hvor kan man se det der? Det er skægt lille fly, var Ole? Har du selv lavet det? Nej, det var et købt. Hvordan fik du lært at lære at flyve den? Det var sådan lidt af en tilfældighed. Jeg læste i den lokale sprøjte, at når det hed et UL-klub, de ville give en prøvetur i sådan en lille UL-fly, og jeg var svæveflyver før. Og så syntes jeg, det skulle prøves. Så jeg tog en tur til Holstebro, og jeg fik en prøvetur i den. Den var frygtelig larm, men okay, det var da smart. Man kunne bare trække en snor, og så var man flyvende. På et eller andet tidspunkt var det en, der hed Kim, der spurgte, kan jeg ikke låne 57 ind til hvem? Jeg skal lige en tur ind til pølsevognen. Så blev jeg der også sulten. Så jeg tog en tur ind til pølsevognen sammen med ham. Vi så lige efter, om der var nogle køer på marken. Og så er det ned at få en ristet med det hele på? Så fik vi 2 ristet hotdog, og jeg fik en gang pomfritter med hjem til konen. Og det bliver altså til omflyvning, om jeg så må sige? Ja, det blev i hvert fald 18.000 km i luften. Velkommen til Ole fra Hvidebæk. Kommer du også vidt omkring, Annie? Ja, i hvert fald i Herning-området gør jeg det. Hvad laver du? Jeg arbejder for hjemmeservicefirma. Tager med nullermændene. Jamen vil det sige, at du ikke aner, hvad du skal lave sådan om morgenen? Faktisk ikke, Nej, det kan godt være meget forskelligt. Både med at tage på apoteket og andre ting, folk skal finde på. Ja, det er da fornuftigt. Have. Ja, velkommen til Annie. Okay. Ja. Nå Jesper, skal du være filosof, tror du? Det ved jeg ikke rigtig endnu. Måske. Hvad er det, der gør det er godt med filosofi, altså? Ja, altså det er... Det lyder som sådan noget støvet, noget man gjorde i gamle dage. Ja, men det er jo også en kendt fordom, man støder på, når man snakker med folk og siger, at man læser filosofi. Ja, men kan det berige verden, kan man sige? Så ligesom... Det vil jeg mene. Jeg tror, man kan blive kloge på hinanden i hvert fald. Ja, okay. Velkommen til Jesper. Der er vundet hulsmands penge, jo. Ja, ja. Hvor meget blev det? 60.000? 60, omkring 60. 60.000, velkommen. Vi er klar til Jesper og en kategori, som han begynder nemlig. Ja, det er godt. Han skal starte med kategorien ting. Han er i gang nu. Og det er igen Sandtoften, der er her jo. Igen. Velkommen til jer. 1250. Et R som Romeo. Det står 2 steder. 2500. Nej, 1250. Så napper vi et S som Søren. Værsgo, Annie. $1.500 kroner. T som Torben. Desværre. Skål. Der er 2500 her. Så vil jeg prøve med et N som November. Så er det Jespers tur igen. Det er at dreje. Vi har 2 R'er bare. 750 kroner. Det må blive et L som Lars. Ja, det er godt. Så vil jeg gerne købe et E som Erik. Ja, det skal du have. Godt. $1.500 kroner står der her, venter. Et J som Jesper. Det er Annies tur. Du går desværre for lidt, Annie. Og så er det Ole. Vil det sige, at man kan bare ringe, hvis for eksempel man skal have vasket tøj eller sådan et eller andet, så kan man ringe efter dig? Så bare ringe mig. Det smadrer praktisk jo. 1.000 kroner. Et D som Delta. Ja. Men hvis man skal have vasket tøj, så skal man ikke ringe efter dig, Ole. Hvad siger du? Hvis man skal have vasket tøj, skal man ikke ringe til dig, vel? Jo, jeg har faktisk stor erfaring i at vaske tøj. Nå, det har du. Ja, det har 1250. jeg prøver med et G som golf. Ja, det er rigtig godt. Det er en ting. Hvad vil du købe, eller vil du dreje? Jeg drejer. $500. Et K som kilo. Nej, det er der ikke. Jesper står og lurer. Har du noget på billedet her?
har du ikke. Må vi se jo. Så skyder vi dig bare lige. Pokerfjes. Ja, pokerfjes har du 1250. Et F som fra. Ja, Så må der skulle stå fuldrækker. det står ja. Ja, hvad betyder det? Det løs sådan lidt... Det er jo et skib jo. Ja, men du sagde fuldrækker. Ja. Jamen, det kan godt være, at jeg lagde lidt for meget tryk på det første der, det ved jeg ikke. En fuldrækker? Okay, Fordi en fuldrækker, det er jo sådan... Ja, det er en lidt anden boldgade. 4.000 kroner, velkommen. Okay. Jeg vil gerne have en gulvlampe til 2.270. Ja, Og så du vil har jeg, 13, 17, du har 17. så vil jeg gerne have en Armani herreduft til 925. Armani til... Ja. 1730 minus 925. Hvad giver det? Det giver 805. Det må være termokanner 680. Ja, der er endda 2. Hvad vil det sige, Hannibal? Jesper har fået kander. Ja, for fuldrækker er en kande jo porter og citronvand, men her drejer det sig om 2 termokanner. Prøv at se. Emsa Auberge hedder de, og er på størrelserne henholdsvis 0,65 liter og 1 liter. Værdien er samlet 680 kroner. Hie er en komplet duftserie fra Emporio Armani. Vi ser her den samlede serie, som koster 925 kroner. Og så blev det også til model 310, gulvlampen fra Le Klint. Den har variabel højdeindstilling og koster 2.270 kroner. Tillykke til Jesper. 4.000 er du oppe på. Altid. Nu skal I bare se, hvad der kommer her. Her er en gevinst, som Annie ved alt om. For i denne runde kan vinderen af gevinstfeltet i bogstaveligste forstand få gjort rent bord. Den heldige vinder nemlig en hovedrengøring af hjemmet fra servicegruppen Scandinavia. Servicegruppen Scandinavia leverer alt inden for service, rengøring og meget, meget mere til både privat og erhverv, og de står parate til at ordne netop dit hjem fra kælder til kvist. Med andre ord, så er der her tale om drømmegevinsten for enhver husmor eller husfader. Værdien er 4.000 kroner. Det skulle jeg kunne godt tænke mig at komme hjem til et rent hjem, du. Hvad Det kunne jeg også godt. Jamen, hvad koster det? Jeg tænkte lige på det samme. Hvad koster det i timen? Jeg tror, det er 79. 79 kroner i timen, det er da okay. Ja, det er faktisk ikke Det er ikke galt. For at få et rent hjem. Jeg vil overveje det. Kategorien, det er en person. Du har måske ikke noget herinde hjemme, jeg skulle. Ikke altid. Nej, det er skønt. Men bare en gang om ugen, ikke? Jo. 79 i timen. 750 kroner i sekundet her. Et R som Rasmus. Der er 2. Værsgo. Hvor mange timer bliver det til der? Det bliver faktisk til 20 timers rengøring. Han har allerede vundet ved 2 R. Ej, ved du hvad, det er ikke for galt. 1.000 kroner. Tager vi et T som Thomas. Mere endnu. Og så vil jeg gerne købe et E som Erik. Om et kvarter, så kan du hyre Annie for et helt år. 5.000, du. Et K som Kim. Desværre. Så vil jeg gerne bruge den. Det, hvad vil du bruge? Det er Vil du det købe, eller vil du dreje? Eller hvad? Ja, jeg vil gerne dreje. Du drejer. Ja. Okay. Så. Og den er på 2.000 kroner nu. Værsgo. Så tager vi et S som Søren. Det er så Annies tur. Jeg tror, jeg smider den her på nu. Så har I den at lege med. Annie på 15. En som Niels. Det er rigtig godt. $1.250 kroner. G som Gert. Det er Oles tur. Du har 15, Annie, nu. Og det er 1.500 til skolelæreren og ekstra tur. Og D som Delta. Det er der ikke. Jeg vil godt. Du vil gerne? Så Ja. river du og flår. Ja. $1.250 kroner. Et L som Lima. Desværre. Lima, det er over i Sydafrika, Sydamerika, ikke? 750 kroner. Et V som Victor. Nej. Du vælger at dreje, Annie. Ej. Nej, desværre. Så er det Oles tur. På 750 kroner. Et F som Ja. Foxtrot. Ja. $500 kroner. Et H som Hotel. Nej.
Jeg troede så, om du havde fat i den der. Har du det, Jesper? Det tror jeg også. Ja. Det har du. Eller, det tjekker vi lige skal nu. vi jo ikke rigtig vi tager lige til. sælge skindet og så videre. Nej. Et M som Morten. Så skal der stå fruen til mig. Det står der nemlig, ja. Jeg skal ikke skue hunden på fruen. Nej, eller 4.625. noget i den retning. For 4.490 et grundigt tv. Ja, det er faktisk... Det kan vi se nu her på fjernsynet. Fjernsyn på fjernsyn. Ja, det må man sige. Lag på lag. Og her kommer det. Navnet er Grundig Davio 55. Det er, som man ser her, et moderne 21-tommer farve-tv. Elegant design er forenet med et godt billede og overbevisende stereolyd, og værdien er 4.490 kroner. Tillykke til Jesper. 8.625. Og nu er der knive. Det er der kniven, der kommer nu. Det kan man roligt sige. Fuso er navnet på en ny kniv fra Lion Sabatier i Frankrig, og Fuso-knivene har den perfekte balance mellem blad og skaft, og skaftet passer lige ind i hånden. Værdien er 2.944 kroner. Vi har sat et spørgsmål op på tavlen, så håber jeg bare, I kan svare rigtigt på det. Det skal vi gøre alt for, ikke også, Jesper? Det er vi i hvert fald. Ja. Og Annie og Ole, der kommer til lige om et øjeblik, tror jeg. Ja, men mindre, man ved det ikke. 1.000 kroner. Hvad kunne du tænke dig? Jeg vil godt have et R som rambutan. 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 Nu må vi snart forklare, hvad det er. Sådan helt præcist. Er det noget, du kommer i grøn salat, eller hvad? Nej, det er sådan en lille thailandsk frugt eller et eller andet i den stil. Nu fik vi at vide, at det var thailandsk. Ja. Okay, 500. Så tager vi et N som Nikolaj. Ja. Og så vil jeg gerne købe et E som Erik. Det var bare Erik. Så, Annie. Så er det dig. Du er oppe på 3600 i den her runde, Jesper. Forløbig. 500 kroner. G som Gurt. $2.000. D som Dennis. 7.500. Og et A som Annie. 7.000, Annie. $5.000 kroner. H som Hans. Og Annie har en tvillingssøster, der også hedder Annie. De bliver kaldt Annie og Ni. 1.500. S som Søren. Der er 3 der. Du er landet på 500 nu, Annie. K som Kilo. Og et O som Oda. Og I som Ida. 16.000 har du. Ja, det ser foreløbig godt nok ud. 2.500. M som Michael. V som Viggo. Ja, man sidder spændt nu alle sammen, helt stille. T som Thor. Og jeg tror, jeg gæt. Ja, værsgo. Nordisk gud, som har lagt navn til onsdag. Det er rigtigt. Og som Maria sagde, så er der jo altså 5.000, hvis du kan sige navnet. Jeg må ikke det Odin. Det er rigtigt. 26.000 er du nået op på. Værsgo. Hvad kunne du tænke dig? En vintercykel til 39,95. Ja, 22. Du går bare til den nu, Anne, ikke? Ja, en casinoophold til 22,50. Ja, ja. 20.000. Og en bilplejeprodukt til 13,04. En gætteblaster til 12,98. Ja. Kræv ind, du. Ja, vi tager en luft, der er fugt også til 29,45. Selvfølgelig gør du det. 14.000. Og CD-rom Ja. til 16,99. Ja. Og så tager vi også den der til 13,98 vintercykelstøvlen. 12.000. Der er et radiostyret ur, der Ja, et radiostyret ur, ja. højtryksspring. Den står altså ikke. Den står på 54,95. Ja, 99. Okay. 6.000.
En digital bærbar afspiller til 495. Ja. 4500. 4400. Nej, 36 er det som. 36. Ja. Granatarmbånd til 1150. Ja. 25. Og 1000 cykeltøj. Ja, 1467. 1467. Så tager vi en regnemåler til 599. Ja, 800. Og en Matador-spil til 350. Ja. Så har du lige til en Migi-taske, kan jeg se. Ja, nu tager vi sådan en. Rigtig hjertelig tillykke. Jo, Du har tak. købt ind for 26.000 kroner. Er du klar over, hvad du har købt? Nej. Nej, men det ved vi. Nu skal du se. Jeg har registreret det. Her kommer gevinsterne. Først er der det originale og nu opdaterede Matador-spil plus børnefinans, samlet værdi 350 kroner. Og her er der en smart og eksklusiv Cobra-taske med Mickey-broderi. Den koster 399 kroner. Fra OBH kommer denne trådløse regnmåler, som virker på op til 100 meters afstand. Værdien er 599 kroner. Og så er der cykeltøj. Ascender. Cykeltøjet her er europæisk og koster 1000 kroner. Og står måske egentlig meget godt til dette granatarmbånd i ægte bøhmiske granater fra Ågård, indfattet i forgyldt sølv, værdi 1150 kroner. Sammen med trompetisten Per Nielsen CD Trumpet Emotions får du denne store Alpa Ghetto Blaster, samlet værdi 1298 kroner. Og til bilen er der her Basta Active Car Care produkter, samlet værdi 1304 kroner. Flere cykelting kommer der her fra italienske Gerne. MTB Polarstøvlerne her er beregnet til vinterkørsel og koster 1398 kroner. Fra